Altså, jeg har jo et par gange købt kondomer. Og jeg har altid insisteret på at gøre det i Føtex eller en mærkelig årsag, fordi jeg tænkte, der er kassebåndene ikke så lange. For eksempel i Aldi, der er de mega lange. Og så ser man bare, at de der bare kondomer bare ligger og kører helt vildt langsomt i lang tid. Ligger og tænker, fuck. Du ser alle ser det. Det er den bedste idé. Har du andre gode idéer? Over hurtigt transportbånd. Gør ting, der er mere akavet. Imens. Du lægger kondomer op. Folk tænker, det er akavet. Men nej. Så laver du lige en Peter Myggen. Man går trappen ned, og de tænker, hvor blev han af? Ja. Sådan. Så var det ikke lige så akavet at købe de kondomer, og de tænker, Nå. Jeg synes ellers, der var en mand, som helt pinligt købte kondomer, men han er da gået ned af en eller anden form for trappe. Bag kassebåndet. Nu kommer der en anden fyr op der, det er ikke den samme. Men han trækker sig op af det usynligt. Sådan. Så skal jeg bare betale for det, som ham der gik ned der, lagde op. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg skal bare have det med. Man kan også lægge sig op på båndet. Nej, vi vil og køre sammen med kondomerne og ligge sådan her. Og så når man kommer over til kassedamen. Skal du være en del af det der? Man kunne også bare gemme det i tilfældige. Det kunne være, det var gemt i varer, som man bare vidste. Kellogg's Special K. Det er bare noget at købe den, du. Så er der bare cornflakes, men der er også kondomer i. Cornflakes og I stedet for legetøj, så er der kondomer i. Ja. Det er måske ikke. Det er selvfølgelig rimelig meget cornflakes, når du skal have 10 kondomer. Men og man skal bare sidde og spise. Du spiser meget cornflakes, hva'? Det er virkelig akavet, hvis man så kommer hjem og op der. Man har sgu ikke fået spist nogen kondomer fri. Så man ligger der med kæresten og nusser, og alt er godt. Og damen, man har fået med hjem, der måske. Og så lige, har du nogle kondomer? Lige et øjeblik. Og så er det bare ude i køkkenet og spise cornflakes. Er du stadig klar, skat? Man ligger der. Er du klar derinde? Er du, har du et kondom? Er du sulten? Kellogg's, når du er sulten for sjov.